holder lidt tilbage her. Sådan. Monterer mit print. Jeg lige skrave det på plads. Hej, og velkommen til en lille video om bodyguard-værktøjet fra Yellow Tools her hos Vikiello. Måske kender du allerede de her små værktøjer, der kan hjælpe dig. Og det, at den hedder en bodyguard, det er fordi, den kan hjælpe dig med at beskytte foden, så du ikke ødelægger den. Den kan løse nogle opgaver, hvor du måske normalt vil have brugt en kniv på baglejen med fare for at skære ind i foden, eller en saks, som er lidt mere omstændig at tage længere tid. Der findes forskellige udgaver. Den første, de kom med, der var der monteret sådan et lille stykke teflon på her, og det var ikke lige det allersmarteste, fordi det ryger faktisk af. Man kan køre det løst, men de gjorde noget smart, det var nemlig, at de lavede hele den her sko, den lavede de i teflon, og det kunne man købe bagefter. Og det samme gælder faktisk med den, hvor der er to skær på, og den var også til at starte med bare lige med et lille stykke teflon. Der kan man også købe nye teflon sko. Man kan selvfølgelig også købe dem fra starten af, hvor du har hele håndtaget med teflon, enten som single eller dobbelt. Og så har de lavet en udgave, hvis man bruger det rigtig meget. Så herinde i der er der nogle ekstra knivblade. Det er sådan en lille ekstra ting, man lige kan lukke op og skifte kniven der. Så har de lavet en lidt større udgave, der også findes med forskellige typer sko. Sådan hvis man har nogle store ting, man skal stå og arbejde med. Og sidst men ikke mindst, så findes det jo også på vores long reach cutter. Der findes det samme værktøj, altså bodyguarden her, når vi har nogle lange emner, vi skal skære over et bord. Og de her, de findes i forskellige længder. Men nu vil vi lige vise dig et eksempel på, hvordan man kan bruge bodyguard-kniven. Så kig med her. Her ser du den almindelige bodyguard-kniv med enkeltskær og med teflonskoen på. Og den er så super fin til lige at skære baglineren. Og det du gør, det er, at du løfter lige foden ud. Og så kan du så lægge kniven i her. Vups. Og så er du simpelthen skåret igennem baglineren på din folie. Her der kan du så se vores bodyguard-kniv med to skær og igen med teflon. Du løfter lige ud i folien, sætter den ind, lige sørger for, at den holder lidt tilbage her. Sådan. Og så kan du lige lave sådan en bane i din liner, som du meget let kan fjerne. Og nu har jeg ligesom et lille hængsel, jeg kan bruge, når jeg skal montere mit print, hvad enten det er på en plade eller det er på et vindue. Jeg kan der. Så kan jeg lige positionere det sådan lige med hånden her. Nu kunne man godt, hvis det var et større stykke, så bruge den her heavy holder til at holde det fast med. Så tager jeg lige og bukker rundt, tager min Timbermax skraber, den store skraber her, og lige sætter ind, og lige sørger for, at det kommer i gang. Og så kan jeg lynhurtigt skrabe det her på plads, sådan der. Jeg kan fjerne min heavy holder, lige folde op fra den anden side, og så gør jeg det samme igen, og tager med min Timbermax og lige skrabe det på plads, sådan der. Det var endnu en måde, du kan bruge bodyguarden på, her er den dobbelte.